Hej så. Jeg har forberedt en lille salgstræning, og det er inden for elevationssengen. Jeg har haft lavet en lille kompetenceskema til alle kollegaerne, hvor jeg kan se, hvorhen vi har brug for træningen henne. Og det klart tydeligste sted, vi har brug for det, det er inden for elevationssengen. Der har alle ligget på den her enten J1 eller J2, ikke rigtig vidst, hvordan vi skal komme ind på det, så det vil jeg hjælpe med i dag. Det vigtigste er, når det er elevationssengen, det er jo, at kunderne skal have et behov for det. Passer også meget godt i forhold til de kundetyper, vi får igennem. Fordi vi har jo mange solution seekers, altså dem, som har et reelt problem, som kommer og leder efter en løsning hos os på det her problem. Og det her problem kunne jo være noget med ryggen eller et eller andet, som elevationssengen kunne hjælpe med. Det smarte ved en elevationsseng, det er jo, at der er justerbar højde, både i fod og i hovedenden. Det her, det er meget relevant for kunden, fordi så kan de jo få en mere restitueret krop over natten, og i sidste ende kan være mere veludhvilet. Spørgsmålet er, hvordan vi kommer ind på elevationssengen, altså hvordan vi starter samtalen. Altså, vi skal selvfølgelig altid starte med de åbne spørgsmål. Men først efter, når vi kommer ind på de uddybende, altså hvad er det egentlig, kunden har brug for? Kan en elevationsseng være relevant? Så alt den her snak og den her salgstræning, det foregår egentlig i det meste i fastlæggelsen af kundens behov og i salgsprocessen, hvor vi ligesom kommer ind på, hvad for en vare er det, der har relevans for kunden. Og så i sidste ende, så handler det jo også om at lukke handelen. Og fordi det er solution seeker, så er det jo et tendens til at kunne bruge lidt flere penge, så længe man løser det problem, kunden har.